Hej Danmark. Mit navn er Kasper Jørgensen. Jeg bor i Las Vegas. Jeg har boet de sidste 20 år. Og jeg er opfinder og enthusiast, eller hvad jeg kalder det. Jeg har trænet siden jeg var 14 år. Men nu har jeg snakket med Jan Bisø, og han er interesseret i at få et af de her håndtag hjem til Danmark. Så I medlemmer hos target.dk kan prøve dem. Som I kan se, så ligner det normale håndtag, som du ser i alle andre gylden, ikke? Altså, boom, alle andre gylder der. Men det, der er smart ved det her gylden, med det her håndtag, er, at jeg kan lave det ind til et ræb. Problemet med ræbene er, at ræb bøjer i håndtaget. For grund af, det er blødt, ikke? Så jeg har smidt nogle hårde håndtag på, så I kan rotere ind til jeres muskel. Hvad jeg tænker at bruge, vil I bruge til triceps, vil I bruge til biceps, vil I bruge til skuldre, bruge til underarm, opper eller nederste del af underarmen, ikke? Hvis nogle af jer som lægger arm, så det er jo nok et smadret godt håndtag at bruge til at kunne træne håndled og underarm med. Men target.dk, vi har fået sendt et håndtag hjem, så I kan prøve det. Så snak med Jan Bisø, eller skriv til ham på target.dk og find ud af mere om det her håndtag. Personligt er det eneste håndtag, jeg bruger i gymmen. Normalt når I går i gym, så går I rundt og leder efter et håndtag, I har brug for, fordi I skal lave en speciel øvelse. Smart af det her håndtag er, at I har ikke brug for andre håndtag. Vi kan lave skuldre, vi kan lave biceps, nu vil jeg lave skuldre. Hvis jeg har tænkt mig at lave skuldre, en hånd ad gang, 2 hænder ad gang, så kan I lave det hele. Har jeg tænkt mig at lave biceps, så vi kan se på grund af at rebet sidder på indersiden, så kan jeg rotere ind i min biceps. Arnold lavede en håndvægt i gamle dage, hvor den var tungere på indersiden og på ydersiden, så han kunne lave den rotation i håndledet for at spænde max på hans biceps. Så det her håndtag er så smart, at du kan se, du kører den lige op og ned, men der er modstand. Løber den vej. Nu sidder den på ydersiden af min biceps. Der er kun et af bicepshovederne, der har tension på, maksimum tension. Det andet bicepshoved følger bare med, fordi jeg bøjer armen. Og det smarte det her er, skifter du vinklen på, hvor du bruger håndtaget, så skifter det den der sådan spænding på den muskel, du har tænkt at bruge. Så i stedet for at bruge begge bicepshoveder på en gang, så kan jeg bruge et af gangen. Gør det stærkere på indersiden, og gør det stærkere på ydersiden. Så det er så smart. Det samme på tricepsen. Når jeg roterer ind med tricepsen, så kan du hente hele vejen op. Bukker armen helt, så rammer du det nederste hoved tættest på albuen, ikke? Så jeg er sikker på, at mange af jer ved, hvordan jeg træner. Jeg har trænet i mange år. Fedt. Men det er jeg også. Jeg startede med 14. Og nu har jeg patent på her i USA på det her håndtag, som kan både være flat håndtag eller et ræb håndtag. Og jeg har også patent på en bænk, en flad bænk, hvor den er skåret ud, så du kan få dine skuldre ned i hullerne. Og lade være med at få skulderskader, på grund af at du presser al din vægt ud i ledene, og andre muskler bliver brugt. Så den isolerer brystet mere, og gør det mere naturligt for at presse med brystmusklen, i stedet for at lave et vrid eller en tension, som du ikke har på dine skuldre, og på dine albuer og på dine biceps. Så gå til target.dk, skriv til Jan, og snart han har håndtaget inde, så er jeg sikker på, at han vil vise det frem til alle jer derhjemme. Og hvis I vil have et håndtagssæt, så går I på tscfit.us og bestiller håndtag, og så sender det hjem til Danmark til jer, så I kan bruge det i gymmet. Og jeg håber selvfølgelig, at mange af jer bestiller et håndtag, så I har jeres eget. For det er dansk engineering, lavet i USA. Så håber danskerne hopper på vognen og prøver det her håndtag. Jeg vil gerne til Dennis Wolf. Dennis Wolf har ikke derhjemme, men på grund af, at han har kontrakt med et andet firma, så kan han ikke rigtig reklamere med det. Men han skriver til mig privat, at han elsker det, og det hjælper på hans arme. Helt utroligt. Og jeg ved, I alle som kender Charles Glass. Charles Glass lavede en demonstration for, og han vil nu have min bænk i hans sky, som han åbner i Los Angeles. Han vil flytte ud af Gold's Gym, Venice, og så vil han flytte ind til sit eget by. Og han vil have min bænk der, og have nogle af mine håndtag der.
for at prøve noget nyt. Nu har han gjort det i så mange år, og nu har han fundet ud af, på grund af den lille pad, han har lavet, at det vigtige er at kunne bruge sine skuldre for bryst og skuldre for back. Det er ikke rigtig noget med, hvad albuerne gør, og han har hoppet på vognen. Så jeg håber også, I hopper på vognen, og have en god dag og en god weekend, og jeg ser jer nok en dag i targetgym.dk eller i Target Gym selv. Jeg regner med at komme til Danmark i løbet af dette år og lave en demonstration hjemme, som Jan vil lave noget reklame for. Så I kan stille nogle spørgsmål, hvis I har brug for det, og jeg kan fortælle lidt mere og vise lidt mere, hvordan det foregår. Ha' en god dag.